Jeg tager mig på det. Det er ikke i år nu, for det er der farligt, for der er ikke en anden støvsel. Der begynder vinken, og så er ikke en anden, så får der vind i at bremse der. Det var det, det gjorde i fjor. Det er grej med ikke, jo. Det er noget grund med Volkan. Ja, det er det, som er min også.